Det er ham igen. Så starter vi på tirsdag. Så er der bukkejagt. Flere af jer vil sikkert få en buk for inden for den første uge. Og når først Facebook det begynder jo, og den ene buk er blevet nedlagt efter den anden, så bliver man mere og mere ivrig med at få en skudt. Så lige pludselig så kommer han så. Hvad gør vi så? Hvad tænker vi på lige når bukken kommer, og vi skal til at skyde den? Tænker vi på Facebook? Tænker vi på, nu skal det ikke gå galt det her? Tænker vi slet ingenting? Og tager bare prikken op og så skyder? Uanset afstand. En måde man kan træne det på. Det vil jeg lige vise. Vi forudsætter, at jeg har afstanden her. Jeg ved, der er 20 meter dernede, hvor bukken står. Og jeg ved, hvad min pind den er indstillet til, og jeg ved mit gap og alt det der. Det ved jeg godt, fordi det er jo igennem træning, så ved jeg det. Men det ændrer ikke ved, at når vi bliver presset, og bukken står der, så trækker vi bare op og skyder. Og så er det først bagefter, vi kommer i tanke om, jeg glemte forresten at gøre alt det der. Det jeg gør, når jeg træner, og det gælder også, når jeg bruger traditionel bue. Jeg har ligesom en list, som jeg siger til mig selv. Og prøv at lægge mærke til mine fingre her. Fordi det er jo meningen, at vi vil have skuddet til at gå som en overraskelse. Men når man er på jagt, så kan det godt være rimelig svært, og lige sådan mange andre gange, så selvom vi synes, at vi vil have skuddet til at gå som en overraskelse, så ender det altid med, at vi egentlig bare selv trykker på knappen, når vi vil have skuddet til at gå. Og en måde, vi kan træne det på, sådan at når bukken står der, og vi er oppe og kører, hvis vi så tænker på den bevægelse, der skal til, for at skuddet det går. Hvis det kun er det, vi tænker på, så får vi hjælp. Men det jeg gør, det er, at jeg siger, træk tilbage, anker, sigt. Læg mærke til fingeren her, ved krog og aftrækkeren. Og så er det faktisk sådan, at når man sådan en release her, den går let af. Men når man har trukket op, så kan man sagtens føle, at man kan have fingeren på den. Man kan faktisk godt begynde at lægge pres på den også, uden den skyder. Så vi skal lægge så meget pres på den. Det er det, vi skal træne. At den lige præcis ikke skyder. For at få den til at skyde, der skal vi så bare trække. Træk. Og det er det, vi siger til os selv. På den måde, så henleder vi vores opmærksomhed på den bevægelse, som bringer os frem til skuddet. Og så går skuddet som overraskelse. Og den her hånd, den ryger tilbage. Nu skal jeg se, om jeg kan gøre. Fordi nu er jeg nemlig også under pres. Fordi kameraet det er der. Træk tilbage. Anker. Sigt. Så går jeg aftrækkeren. Træk, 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 træk. Og så gik den lige pludselig. Det kan godt være, at min finger den bevæger sig meget, meget let. Men jeg har fat i aftrækkeren. Helt herinde. Og det gør, at det kan kun blive en meget, meget, meget blød bevægelse. Samtidig med, at jeg trækker tilbage, så går den.
Prøv også at træne i tøj. Prøv tøj af. Hvorfor sidder jeg ned? Der står en havestol her. Det er fordi, mange gange i vores stiger og tårn, alt efter hvordan det er, hvis man kun skal stå op, så er det klart, så kan man lige så godt kun træne og stå op. Men mange gange, så skal vi sidde ned. Det gør jeg i hvert fald selv. Og der er sådan set ikke så meget ved at træne alt det, man er vant til at træne. Det er sådan set bedre at træne det, man skal bruge til jagten. Fordi det er sådan, det er, når den står der. Husk også ansigtsnettet her. Skyd med det på. Nu lod jeg være med nu, fordi jeg skulle vise. Men lige her bagefter, så tager jeg det på. Og så skyder jeg med det på. Er der nogle steder, buen går på tøj og sådan noget, så få styr på. Og så tænk på den bevægelse, der får skuddet til at gå af. Og det er selvfølgelig en forudsætning, at man ved, hvis man har et gap, eller hvis man stiller på sigte, eller man skal selvfølgelig vide, hvor man vil have sin sigtepind. De ting, de skal være på plads. Men lige når man skal have skuddet til at gå af, fokuser på den bevægelse, der får skuddet til at gå. Når vi så har skudt bukken, så kan vi tænke på Facebook. Når vi skal til at prale. Træk og slip.